about time you fell in love with something that will love you back. And that, my friends, is house music. It doesn't judge you, and I won't either. Have it? Alright, wait. I must admit, I am lit. I cannot stick. Living stick, marching the sweat. Look at my stick, print. Fuck all the rats. Give you the best, that is stick. Kameraet gik i stykker lige i starten af turen, så her er en lille briefer af hvad der skete. Vi startede med at køre fra Tårnby til Odense, hvor vi lige fik en lille hotter på vejen. Så kørte vi så videre fra Odense til Skive, hvor vi så boede på det her golfhotel. Sådan så du indenfor. Og så kom vi. Matthijs! Jeg har gode nyheder! Virker det? Kameraet virker! Du skal lave til en masse bare vloggen i dag, forstår du? Ja, ja. Så nu skal vi ud på stadion snart. Ja. Ud og score nogle baddies. Banats. Nogle baddies. Men ellers først skal vi lige gøre os klar. We ready? No stop us. I wanna love you with no fear. Jeg må ikke være med, skal du Så nu er vi pakket. Og nu skal vi til at gå. Og min er ude på taget. Sådan får du. Så skal vi ud til stadion. Vi er på vej derude nu. Det er gang. Matthijs. Han er mega langsom. Men vi klarer den. Der holder bussen jo. Men vi er klar. Det kommer til at gå ned i dag. Nå, drenge, er vi klar til DMU? Jeg er fandme klar. Hvad med dig, Olli? Skifter du derovre, eller hvad? Ja, jeg skal tage med. Det er varme sommer at søge på. Yes, sir. Hvor med kameraet? Jo, hvad så er vi på vej til DMU? Hvad er der skal løbe af på taget? Så er vi her, Matthijs. Vi er her. We out here. Vi sidder fast. Vi skal ud og skubbe. Fuck det. Godt så, drengen. Nu sidder vi bare og hygger. Vi har lige spist frokost. Og vi skal til at se noget længde. Vi har hele gangen. Karl og Sebastian og os. Vi skal lave en compilation, når vi kommer hjem. En compilation? Ja, hvad? Laver en vlog? Laver en lille vlog. Det er vloggen. Hvorfor gør vi ikke det? Det var det, jeg fucking spurgte dig. Altså vloggen i dag, så er vi altså klar til at se folk, der skal løbe og lave af de der højdespringstinger. Så bang, peace out. Vagn har lige fået medalje. Vi skal tage at have det. Hvad er han lavet? Er det langt? Løber. Roberdreng, Torgild løber. Torgild løber? Roberdreng, Torgild løber. Ja, Torgild! You're gonna have me 'cause you'll never change. Take me from the darkness
Hvordan drejer jeg kameraet om? Nå. Der er sådan en joystick. Filmer den? Jeg filmer. Nå, den filmer. Det ser crazy ud. Hvad så alle sammen? I dag der er vi til DMU, som I kan se her. Det er super fedt. Tristan han har næsten løbet under 8. Det er dejligt, det er lækkert. Vi har Mathias her, som ikke har lavet noget, og som er fuldt drippy. Drippy. Hermes-bæltet, som er fuldstændig rigtigt. Price of outfit. Ja, outfit price. Du skal også lige med, kom. So still roll it. We have the clocks in here. Hvad har vi her? Still a roll it. Still rolling. Vi har 2 tårne. De 2 tårne fremme. Ja, tak. Ja, tak. Vi laver to... Vi har fuld ægte Moncler og det hele. Ægte. Hold nu, selvfølgelig ægte. Er den der ægte? Ja. Så er vi ægte hermebælte. Det er de der ægte perm. Ja, det er. Det er hermebælte 5,6 laps. Fuldstændig ægte. Ja. Direkte straight fra en eller anden sweatshop i Kina. Ja. Så har vi bukserne. Så har vi klaksene. 400. Bukserne, de er også lavet af en eller anden lille kineser. 1,2. 1,2 på klaksene. Det er også sådan. Hvor du blev snydt, hvis du har købt klaks for 1,2. Det køber vi faktisk 1,3 i London. Den her. Du er helt væk. 3 laps. 3 laps for den der 100%. Den her var 1,1. Den her er en god 50'er. Underbukserne, det er 149 kroner. Ja, tjek. Og så min Eddie, den er nok ærlig. Og hvad kostede pømmen? Den kostede... Jeg tror det var 3 kroner, fordi det var noget mus, jeg brugte. Ja. Det var rigtig koldt. Og så Tristan, mig for den sags skyld. Vi har det bedste mærke, der overhovedet eksisterer. Du ved det. Craft, Amager AC. Du ved det. Kom nu, Olli! Ja, der er Olli. Han spiser Thomas. Kom så, Olli! Olli, fart på Olli! Du bliver 18, Olli! Kom så, Olli! Olli, spis ham! Spis ham, Olli! Oh my god, filmer den lige nu? Ja. Fuck, man er Hvis min make-up ser sådan her ud. Fuck dine øjne. Man ligner en fisk. Mine øjne. Okay, jeg skal lige prøve. Kan man ikke... Hvordan vender man kameraet om? Den anden vej. Gør sådan her, så følger kameraet også i sådan lidt. Hvad? Den her. Okay, open the eye. Ocean eyes. Ej, flot. Okay, mig. Den ligner E.T. Nej, ikke E.T. Den ligner, hvad fuck er det, den her? Have you something to say? One time vlogging, and today we're gonna watch Carl og Emil springe the 6 meter. Wow, den koster os shit. Shit, man. Jeg fik et reality check der. Ja, så de skal springe 6 meter, og så skal vi løbe flere end 2 minutter, og vi vinder guld og sådan noget. Skal vi lige prøve at høre, hvordan de har det? Jeg tror ikke nu. Emil, du ser kort, hvordan har du det? Nej, det er fint, bro. Over 6. Over 6. Sebastian, over 6. Nemt over 6 i dag. Husk, vi bliver bare op om. Amager AC stolthed. Det må så gå helt amok, den her konkurrence. Hvad er der? Ja. Skrål, Mathias. Halla. Vi er på vej i Kvickly. Mathias og Carly. På vejen i Kvickly. Det er ikke for sjovt, det her. If it's right, we've been on the morning
Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Kom nu, Mathaj! Løb, Mathaj! Løb, Mathaj! Hurtigere! That's an ass quake. Built a house up on that ass. That's an ass state. Roll my weed on it. That's an ass trait. Say Hey vloggen. Jeg ved ikke, om I kan se mig, og det kan I så godt. Men vi er på vej hjem i bussen. Vi alle vores telefoner er døde, stort set. Jeg tror bare touchdown, Kastrup, next up. Touchdown, Kastrup, next up. Alt er bare dødt. Men vi holder ud. Forsædet, det er et eller andet. Jeg var træt til at snakke. Hvad vil man sige? Strøm. Den farlige ting. Strøm er minus. Har snakket med kurs. Strøm er minus. Ja. Vi ses på den anden side. Lonely was a feeling. Coastal was a leaving. Yeah, let's show me something. Tag lige outside. Tag lige outside. Eller rather be. Gummibåd. Lad det en gummibåd. Der er noget for sig. Den knald. Røde gummibåd. For det er en gummibåd kun for dig og mig.